Polaris lyser ind gennem mit nordvendte vindue med et uhyggeligt skær. Gennem hver eneste infernalske nattetime lyser den forbandede stjerne op i det tætte, trygge mørke. Om efteråret, når nordenvinden hyler og skriger, og træerne ude i sumpen lader deres gyldne løv væske unævnelige ting til hverandre i de tidlige morgentimer under den aftagende månes horn, så sidder jeg i vindueskarmen og betragter den kolde stjerne. Langt borte glitrer Cassiopeia klart, mens natten går på held, og Karlsvognen hæver sig op bag de tågedækkede sumptræer, som svejer blidt for nattevinden. Kort før daggryet bryder frem, blinker Arcturus rødt fra sin plads over kirkegården, som ligger på den lave bakketop, mens Berenicas lokkers ejendommelige flimren anes i det fjerne mod øst. Men Polaris ler fortsat sjovelt fra det samme sted på den fløjlsorte himmelvælving. Den blinker hæsligt, som et vanvittigt overvågent øje, der ihærdigt bestræber sig på at formidle sære meddelelser. Meddelelser, der er så gamle, at den ikke længere selv erindrer dem. Kun at den engang havde noget betydningsfuldt at fortælle.